Ja, den er ikke blød, det er ikke noget, den er faldet ned, den er bygget. Ja, ja. Den her, Nej, jeg kan ikke ret til. det er jo ikke, der producerer. Ja, det ved jeg godt. Jamen så altså, de har nogle kasser med videre, og de bliver så fyldt op en gang, når de nu synes, at på tid skal fyldes op. Så de har nogle kasser, hvor det er ikke speciale elementer, det er ganske almindelige udfordringer, tror jeg. Det i sig selv kan være lidt. Ja. Ja, ikke også?